uden de her fartøjer vil det aldrig kunne lade sig gøre at lave tunnel. Det er et enestående fartøj. Der findes ikke andre i verden, som kan det her. Vi er i Gdynia i Polen. Vi er hernede for at besøge vores multipurpose pontoon, som vi får lavet hernede. Det er fartøjer, der skal bruges til at lave nogle af de vigtigste dele af vores projekt. Femern Bælt-projektet er verdens største tunnel af den slags, og derfor så har vi behov for noget helt specielt og unikt udstyr, og det kan vi få her. Mit navn er Lars Conradsen, og bag mig ligger MPP'en, som er under færdiggørelse her i dokken i Gdynia, Polen. Vores MPP Multipurpose Pontoon er specielt lavet til at kunne udlægge sten og grus med en meget stor nøjagtighed nede på havbunden. Den forbereder lejet for de store tunnelelementer. Når tunnelelementerne blandt andet skal lægges, så skal de ligge inden for 15 mm, så det er meget, meget vigtigt, at det bliver gjort ekstremt præcist. In such a vessel, as you can see, this is not a small vessel, it's quite complicated. So most important thing is the cooperation between the owner, between the shipyard, between the subcontractors. We need to focus on common goal, which obviously is the delivery of the vessel. The vessel is combined of two parts, underwater part and the hull. The bottom part is the working part and the above part is following operation of bottom parts. This bottom part, which is 47 meters under the water, is connected with the vessel only with two cables, so they are working separately but together. All of the operation is making automatically. Det ville være nemt, hvis man kunne bare finde et tilfældigt fartøj og bruge til det, men på grund af, at det er så specielt, så findes der ikke noget i verden, som kan leve op til de forudsætninger, vi har, så det er et enestående fartøj. Der findes ikke andre i verden, som kan det her. Det er specielt udviklet til at kunne gøre det her med den store præcision, det kræver. Sammen med nogle af de andre store milepæle, som er byggefabrikken og gravetunnelen, så er det her noget af det allervigtigste, fordi uden de her fartøjer vil det aldrig kunne lade sig gøre at lave tunnelen. Så det er klart nogle af de allervigtigste milepæle i projektet.